Jeg er ikke muselås på det bord. Jeg er ikke muselås. Er du dum eller hvad? Hvad fuck er det her så? Jeg orker mig. Du har lige vendet lasten, er det derfor? Det er ikke Nej! muselås. Det er ikke mindst. For helvede, et askebær, ikke? Det er sådan sådan der. En muselår. Det er de der så. Du er skidt i bukser. For helvede! Du sidder tvært i lortet op i dit røvhul lige nu. Prøv, jeg overgiver mig. Jeg overgiver mig. Det er stemning, man altså. Prøv, der er sådan Lad mig tjekke. Du står og træder det der muselår. Prøv lige så sikkert. Du træder det muselår. Du holder den rør, fordi du står røven, så går det over. Ja, og det går ikke. Prøv lige at trække. Prøv til det. Hvis du skal gå til det, så skal du altså ikke på det. Slet ikke med dig. Snøvler. Og så overhovedet ikke med dig. Men prøv, det er meget sjovt, de filmer. Også til det der med det vi skal lave, ikke? Det er det, du ved, jeg kommer godt lige. Prøv at du får det skæft. Og du ved, sådan man gør. Og så... Det er bare ikke sjovt, når folk står og fylder.